Hej. Så kommer der lige en relativt kort video her. Fordi at det kan godt være, at jeg har de her to her og den her. Men jeg har rent faktisk også, det er så bare ikke en ægte hornindføring, jeg har fået bygget mig der. Og det er ham oppe i Aalborg, der har bygget den. Så nu skal vi lige have flyttet den her. Langt forventer vi den. Og så nu siger jeg her. Der, yes. Lige flyttet ud. Jeg stadigvæk kan få fat i trækompressoren, hvis der skulle blive brug for den. Og kan vi vide, hvorfor den er bygget, den her trækompressor her. Det er jo fordi, så har man en kompressorblok, der er lille her med. Og der er faktisk stempler og krumtap i den. Lad os se, hvad vi har i vores rum her. Jeg har nogle grønne glasisolater, og så har vi den her. Jeg kunne godt have bedt om, at han har rundet kanterne af. Men det er så flot lavet det her, det er så svært det her i forvejen, så jeg tænker egentlig, at det påtaler jeg ikke, at det ikke bliver rundet af. Men nu går vi over og sætter den her. Pas på, at det støder ind nu, der ligger nogle hornindføring her også. Den der støbejernstål, den er ikke så ked af at ødelægge, men jeg er rigtig, rigtig gal, hvis den der bliver bashed, bare på nogen måde. Ligger jeg hornindføringen. Den er vist lidt bredere, end jeg havde troet. Det betyder, at vi skal flytte den her engel. Yes. And of course, vi kan. Jeg tror faktisk, jeg har fået en idé til telefonstativ. Jeg tror jeg bygger det selv, det stativ der. Det viser jeg ikke, hvordan man gør. Det er sådan en rigtig hjemmefusket stativ. Det finder jeg lige ud af, hvordan vi bygger. Men prøv at se. Nu har man hornindføringen. Nu har vi faktisk alle tre samlet. Så ved jeg godt, Vendelberg, han har bygget den der Nes 95-120 kvadrat, også i aluminium og træ. Men den bruger jeg ikke. Den Nes skal nemlig ikke bruges, fordi det er en ekstra hornindføring, jeg bruger indenfor til at transportere rundt, hvis jeg skal bruge en transportabel hornindføring. Og det kan meget vel komme. Det her, det er jo bare for at supplere op. Alle tre hornindføringer. Trumste, Sjællefisk og Oven. Men kun de to er ægte. Det svarer til i Matador, at du har Amagertorv, Ny, Vimmelskaftet og Nygade. Så sætter du så tæller på de to, altså på Amagertorv og Nygade, og så er der fire hus på Vimmelskaftet, hvilket betyder, at så har du, så lander man der, og så går man bankerot. Det er sådan set det, det her det svarer til. Så. Hvis Dorit ser den der, eller den der, så bliver hun sur. Hvis hun ser den der, så bliver hun grundt naven. Nå, nu har vi. Alle hornindføringer. Vi skal lige holde øje med den dør der. Alle afspændingshornindføringerne, og alle højspændingshornindføringerne. Dem der skal vi ikke bruge. Også for tårnedåsen, den er faktisk også skyldig. For den har jeg nemlig ikke. Så den har jeg lavet. Og så højspændingshornindføringen. Så der er to, tre stålhornindføringer, og to, der er hjemmegjorte indtil videre. Tårndåsen går jeg ikke efter endnu. Det bliver et skøn af, hvis den dukker op, om jeg så skal tage den. Ellers tænkte jeg til. Den der med firkantet horn, den går jeg efter. Men jeg har den allerede nu, kan man sige, i gåseøjne. Men jeg går rent faktisk efter den. Som jeg kan huske på sidste gang, i 2018, der ved jeg, at når man har en træhornindføring, så har man rent faktisk en rigtig hornindføring. De er lige så gyldigt. Så længe det ikke bare er noget, man har klasket sammen, som er rigtig amatøragtigt, og som kun ligner. Det er vigtigt, at det hele er lavet rigtigt.
Ellers vil den ikke være gyldig overfor universet. Så nu har jeg alle hornindføringerne samlet, og det får kun enorm betydning nu. Ja, jeg har dem alle samlet, så det her det får enorm betydning for, hvad der kommer til at ske nu. Det er egentlig ikke meningen, den her video skal blive så lang, men det gør den så. For nu vil loven om tiltrækning nemlig virke kraftigt. Fordi tre hornindføringer, Tromsø, Sjællefisk, Owen og Whiteline hornindføringer, så det er fire. De er fire sammen. Det er faktisk... de fire vidunder. Nej, det er fire meget kraftige hornindføringer. Og rent faktisk så er der så meget power på nu, at man tror det er løgn. Det her, det skal universet nok svare på rigtig hurtigt, hvornår det her det er gyldigt. Og allerede nu kan jeg da fornemme, at det er gyldigt. Universet har svaret. Så nu må vi forvente, hvad der se, hvad der sker. Da jeg fik den der par trækassen, ikke den her trækasse, men den anden, der ligner den der, så blev alt mejeriudstyret, altså bryggeriudstyret, mejerikoblinger, pumper, dampkedel, whatever, alt blev billigere lige pludselig. Den her gang, så fik jeg den der. Der var der ikke noget, der blev billigere. Jo, køleteknikken blev billigere, rent faktisk. Køleteknikken og efterskoletrøjen blev billigere og nemmere at få fat i, som... Hvad er så det næste, når den her med firkantede horn, den rent faktisk dukker op? Hvad vil der så dukke op rent faktisk? Nu har jeg allerede sat det, som om den var der. Hvad vil der ske, når den rigtige dukker op? Det er spændende. For den har jeg nemlig ikke set endnu. Og i øvrigt skal lige sige, at jeg har udjævnet guldet. Hvad kan man sige? Jeg lige har hævet guldet lidt, så man ikke falder i et hul, hver gang man skal gå her. Så der er lige lagt noget sand ind i mellemtiden. Det her, det er for sindssygt, faktisk. Det er vanvittigt. Så kan det godt være, at den der, den ikke er ægte, men der er brugt lige så meget energi på at lave den her. Faktisk, og det kan koste mig lige så dyrt at lave få den her, som, som hvis det var en rigtig en, rent faktisk. Måske lidt dyr, men... Ja, det er vanvittigt. Det er faktisk lidt sindssygt, det her. Den der, den skal ikke bygges som træhornindføring, fordi så tager vi en af de små, så tager vi den uge for tur bruges, hvis jeg skal bruge sådan en. Et eller andet sted, så det behøver vi ikke. De der to, de findes ikke små. Jo, den der gør, men den der gør ikke. Så det giver god mening. Og det her giver god mening. Den vendelbær bygge, der er alligevel lige så tung som alt andet, så den kan ikke bruges til noget. Og det er jo isolatorerne, der vejer. Jeg tror faktisk ikke, at støbejernsdåsen vejer mere end 6 kilo. Eller 3 kilo måske, hvis vi er heldige. Det er hornene, der vejer. Hvis de vejer 5 kilo per styk, især dem med 4. Så tager dem med 5 kilo per styk. 3 styk, 15 kilo. Så render vi altså hurtigt op på 20 kilo. Den der er bare tung, fordi der den er fyldt med kover. Den er også svær at løfte, men ikke så svær som den der. Og den her, der skal vi være to om. Så en lille quick video, hvor jeg viser det her.